Flickr er et Web2-værktøj, som er et website, som deler private fotos. Man kan her uploade og downloade sine fotos. For at kunne anvende Flickr skal man logge sig på, altså have en konto her i Flickr. Det kan man enten gøre her, eller hvis man allerede har en konto, kan man selvfølgelig bare sign in her. Og da vi har en Google, så er jeg faktisk allerede inde. Når du har en konto på Flickr, kan du uploade dine egne billeder. Og her er jeg logget på Flickr, og der kan jeg altså gå ind og se mine sidst uploadede billeder hernede på. Og jeg kan, hvis jeg ønsker at uploade, kan jeg klikke her på uploade-knappen og gå ned og finde billeder på min computer. Og når jeg uploader billeder, så kan jeg angive, om de skal være offentlige, altså public, eller om de skal være private. Og det vil sige, om alle kan se dem, eller kun dem, jeg vælger må se dem. Når jeg så klikker herover på View, så kan jeg se mine billeder der. Og hvis jeg ønsker at adde et tag, som er ret essentielt i Flickr, så kan jeg give en beskrivelse her af et billede, sådan der. Og så vil man kunne søge efter billedet ved at søge på det navn. Men jeg kan også søge efter andres billeder. Og inden jeg begynder at søge efter andres billeder, så kan det være en god ting at se på rettighederne for de her billeder. Der arbejder Flickr med forskellige former for rettigheder. Når jeg er inde og rette i, hvem der må se billedet, så under billedet, der står der her, at jeg kan redigere, hvordan rettighederne skal være. Og bladrer jeg ned, så har jeg 6 muligheder. Enten beholder jeg alle rettigheder, eller også har jeg 6 muligheder for at begrænse eller frigive rettighederne. Her ser vi så de 6 rettigheder. De kendetegner ved, at de alle starter med ordet attribution, hvilket betyder, at hvis folk vælger at bruge dit billede, skal de skrive, hvor de har det fra, altså at det er dig, der er ophavsmand til billedet. Og så er der flere forskellige andre muligheder. Non-commercial betyder, at man ikke må bruge billedet til kommercielle formål. Share alike, som vi ser her, betyder, at billedets rettigheder, som de ligger nu, må ikke indskrænkes. Det vil sige, en, der vælger at bruge dit billede, må ikke give andre rettigheder på, end dem, der er i forvejen. Og den sidste mulighed her, hvor der står no derivatives, betyder, at man må godt bruge billedet, men man må ikke bygge videre på det. Det vil sige, man må ikke tegne noget på, eller ændre farverne, eller i det hele taget ændre på nogen måde på den form, billedet forefindes i. Hvis man vil vide mere om de forskellige rettigheder, er der et link her nederst på siden til Creative Commons, hvor man kan finde de forskellige licenstyper udførligt beskrevet. Hvis du vil søge efter billeder, kan du heroppe øverst under Search skrive et ord, house, og dernæst søge efter billedet. Du kan vælge, at det kun er tagsen, den skal søge efter. Og du kan under Advanced Search vælge hvilken form for rettigheder
at billederne skal have. Hvis det kun skal være Creative Commons, kan du klikke her, og hvis du ønsker at anvende dem, eller din kursister ønsker at anvende dem i aflevering eller ændre på dem, kan man klikke flueben af her, og så klikke Search. Så finder man altså kun billeder, som man har rettighed til at ændre eller anvende. Dog skal det siges, at man skal angive, hvor man har billedet fra, det vil sige navnet for den, der uploadede den, og linket til Flickr, eller siden, hvor billedet er. En anden sjov hjemmeside, når vi snakker om billeder og tags, er tagsgalaxy.de. Her på denne side kan man skrive et ord. Hvis jeg prøver house igen. Hermed finder tags billeder med det pågældende ord, og så kan man kombinere det med andre tags. For eksempel når jeg har søgt house, kan jeg søge home. Og så søger den altså efter billeder, hvor både home og tags fremtræder. Og jeg kan sætte flere billeder på. Tags på building. Og når jeg er færdig, så kan jeg klikke her, og så kan jeg se en samling af billederne.